Velkommen til en kort introduktion til Helsingør Stifts nye hjemmeside. Jeg hedder Anders Madsen. Det er mig, der har udviklet og opsat den nye hjemmeside her. Den er udviklet i samarbejde med Folkekirkens IT-kontor, et eksternt firma og Folkekirke.dk. Jeg vil først lige fortælle jer kort om forsiden. Jeg kan se, at der er kommet en boks med stiftets seneste nyheder, der fortæller lidt om, hvad der foregår. Så er der et stort fast element her, som indeholder et aktuelt emne, omtaler et arrangement. Der er 6 elementer her nedenunder. Nogle af dem vil være faste, andre vil blive ændret alt efter aktualitet. Så har vi en bund hernede, som man kan tilgå på alle sider med en række genveje til enkelte elementer på hjemmesiden. Så vil jeg fortælle jer lidt om menuen her oppe i højre side, som man altid kan tilgå. Giver et overblik over sidens indhold. Klikker man på en af de enkelte elementer, får man også en oversigt over de undersider, som elementet indeholder. For eksempel kan vi prøve at tilgå biskoppens kalender. Sådan her. Og på den måde kan man let få adgang til de oplysninger, man søger. Man kan altid gå tilbage til forsiden ved at klikke i menuen, eller ved at klikke herover ved ikonet. Prøv at klikke i menuen, kommer dermed tilbage til forsiden. Det var den korte introduktion til den nye hjemmeside. I er velkommen til at sende ris og ros til mig. Tips til forbedringer på mail ahma@km.dk. Tak fordi I så med og lyttede med. Tak herfra.